Velkommen til Burex ulækker mad. I dag skal vi lave en ulækker mad. Jeg tager godt med smør på. Godt med smør. Hvis der er ikke godt med smør, så dør baby, og det er ikke godt. På med smør. Godt og grundigt. Au. Nej, det skam sgu ikke. Så skal vi have noget citronsaft. Citron for at søde den lidt. Og så på med Nutella. Hvis det er godt, at Nutella, det er godt for hofterne. Ja. 1 Nutella, godt for hofterne. Men 2, der får du sixpack. Ja. Så godt med Nutella. Godt med Nutella. Så tager vi Nutella på. Au. Au, Igor, hvad fanden laver du din homo? Oliver spiser fandme hurtigt, gør det ikke? Det er fandme Nutella i. På med den. Og vi smører og smører. Så skal vi have sardinerne. Nej, først skal vi have mayonnaise. For ikke at være så racist alligevel. Og så skal vi have noget ketchup. Så det kan smage tomat. Så er det sardinerne. Sardiner er godt for øjet. Så kan du se godt. Ja, det er nemlig rigtigt. Så skal vi have med den. Hov. Undskyld. Her, giv mig kniven. Hej, er den død? Ja, den er død. Prik. Så skal vi have noget. Så skal vi bedøve den, for ellers så lever den jo stadig. Og så skal vi have vafler på. Eller først citron. Jo, vi har fået vaflerne på. Så citronsaften. Og så på med den. Først salt. Og så skal vi spise den. Vil I have noget? Okay, så tager jeg den. Whenever rainy days and nights just bring me down, or if I lose myself somewhere in the crowd, all I gotta do is close my eyes. And imagine that I'm lying right there by your side. I see you, and it's alright. My sad heart comes alive. I'm walking on water, flying in a blue sky, chilled out in the sunshine, dreaming about you and I. I'm tripping down the freeway, yeah, laughing at the clouds drifting by. I'm walking on water, oh, dreaming about you and I. Var det ikke super, at vi havde det ekstra træningspas, Oliver? Jo, det var rart at komme op og så have varmen. Sådan. Det var helt ligesom at være tilbage i Vestbadet. Er det første gang, du har varmen? Første gang jeg har varmen, mens jeg kommer op i vandet i hvert fald. Det er super. Svømmede du også godt nu her, 3 gange 4 gange 50? Ja, det synes jeg. Nå, det var kunne godt max til, det har jeg ikke kunne hele ugen, sådan stort set, så det var rart at få den givet lidt gas. noget gas? Ja, det er godt, det er godt. Alrighty, Burex. Så Julie, var det lækkert med et ekstra pas? Det var dejligt. Er du tilfreds med din performance? Ja, det var fint. Det var godt. Hvad med dig, den ene? Er du tilfreds med din performance? Ja. Det er godt. Hvad for en performance er du mest tilfreds med? Altså i dag? Ja, I morges? det var godt. Hvordan har du det i går? Ja, godt. Godt. Hvad med dig, Tobias? Perfekt. Det er klart bedre. Perfekt. Har ondt i benene, Ondt i stængerne fra hvad? fordi vi har været ude at løbe og Hvad med dig, Tim? 2 dage i træk. Har du ondt i håndledet? Stadig er lidt. Hvad har du fået ondt i håndledet af? Hvad med dig, Mikkel? Har du ondt i håndledet? Nej, ikke i dag. Det var godt. Alrighty, Tim. Alright, Snum. Var det dejligt med det ekstra pas her? Ja, det var dejligt. Det var godt. Det var dejligt varmt. Det er skønt. Vi er også heldige med solen, ikke? Jo. Det var godt. Nej, Nicoline, kunne du holde varmen for en gang skyld? Ja, det var godt.
Det var godt. Det var super. Det var godt. Var det ikke lækkert? Det var super, ikke? Det var en god oplevelse. Det var en Oldenburg. Godt. Der er noget. Og så lige solen kom ind. Jeg har min mobil, hvis du vil. Så giv mig den. Så løser op. Godt, boys.